Godmorgen. Nu er Bulls Hotel lagt bag mig, og jeg er på farten igen. Jeg skal til Palmerston North. Det bliver en rigtig lang tur i dag, måske 45 km eller sådan noget. Masser af road walking, så ja, jeg har en hård dag forude. Jeg tror, jeg prøver, om jeg kan finde en god lydbog. Her er bjergkæden, jeg skal ned til. Det bliver højere, så forsvinder den op i skydækket. Ja, der er stadig lige 2 dage. Så er vi halvvejs med dagens gåprojekt. Kommet til Felding. Og det ligner egentlig en meget hyggelig by. Der er et eller andet tårn her i midten, som garanteret er noget, de er kendt for. Jeg skal lige have fundet en café, hvor jeg kan finde noget morgenmad og en kaffe, tror jeg. Inden jeg går på det sidste. Det er turen ned til North Palmerston. Der er et meget stort skottisk befolkning her i New Zealand. Og så skal der eddermame fejres jul med sækkepiber her i North Palmerston. Hold kæft, der er mange folk med sækkepiber og bajer. Se nu bare. Kiwi, fugle på juletræet. Det er sgu da hyggeligt. Jeg tror, jeg var heldig at komme på en lørdag her og opleve det her. Det er der ikke her. Selv politiet dukkede op med skørt på. Kom faktisk på en tilfældig omvej her. Vi skal ind til en campingplads, der ligger væk fra stien. Ikke så langt væk, men 1 kilometer. Kommer ind i den her super fede park. Det var lidt uventet til at se de her flotte palmetræer.